Daniel Hårbo og Odi Oskarsson, hvordan var det at spille mod hinanden? I har spillet sammen en masse gange på Spil U19. Det var jo sjovt. Lidt specielt. Jeg kender Odi rigtig godt. Vi har spillet mange kampe sammen. Så jo, lidt specielt at spille mod hinanden den her gang, men sådan er fodbold jo. Hvad siger du til det, Odi? Jeg synes det. Det var lidt anderledes. Altså, jeg har spillet masser af kampe med Danny og kender ham rigtig godt som spiller. Og så ser ham spille, ja, det er meget flot. Og jeg glæder mig til mange flere kampe imod. Og I er jo begge to udlejet og er stadig ejet til København. Hvad er egentlig planen for jer, hvis vi skal starte med dig, Daniel? Jo, men planen er jo, at jeg er her indtil sommer, og det handler om at få spillet så meget og få så meget erfaring på seniorniveau som muligt. Så jeg prøver bare at lære en masse, og så er det også sundt med miljøskift at komme et andet sted hen og få noget erfaring i et nyt miljø. Så til mig at få så meget spillet som muligt. Og jeg tænker, det er noget det samme med dig, Rudi. Du elsker at spille fodbold. Hvordan er det endelig at få lov til at spille en masse fodbold lige her i Sønderjyske? Det er bare helt anderledes, ikke? Altså, så kommer målen, når jeg spiller, og det er selvfølgelig også meget fedt. Så det er også lidt anderledes at være her i Sønderjyske i København. Og hvis I skal sige noget, jeg ved ikke, om I har noget fælles, men hvordan har den her transition fra U-fodbold til seniorfodbold været for jer? Har det været svært eller fedt, eller hvordan er det? Og hvis jeg skal starte, så har det været et svært skridt. Jeg var en tur i Schweiz i et ophold, der ikke lykkedes så meget. Og det er klart, at når man går fra ungdomsfodbold til seniorfodbold, så er det bare nogle andre præmisser. Det er meget mere fysisk, og det er lidt et andet spil. Så det er klart, at der er en transition der, man skal vende sig til. Men den skal man bare igennem, og så kommer det hele af sig selv. Og hvad med dig, Odi? Hvad har været det sværeste, og hvad har været det fede ved det? Jeg synes, at transitionen op i seniorfodbold var også svært for mig, og den sværeste ting var bare ikke for ikke så meget spilletid i MCK, og det er selvfølgelig, altså, det er normalt for en ung gutt, der ikke spiller så meget, men så bliver man nødt til at være tålmodig, og nogle gange så bliver man nødt til at tage et skridt ned, og det har jeg også gjort, og det har lykkes godt indtil nu, og jeg synes, det er bare klasse at spille så mange kampe og mange minutter. Og nu spiller I så mod hinanden i dag. Hvis I kunne tage et gæt, hvad spiller I så imod eller med hinanden næste gang, I spiller en kamp? Forhåbentlig med hinanden, men nu må vi se. Rudi gør det i hvert fald rigtig godt, og det er fedt at se. Altså, jeg tror, som jeg sagde for et par uger siden, hvis han spiller meget, så scorer han meget, og det kan jeg godt skrive under på. Det gør han, og det er en fornøjelse at se. Hvad siger du, Rudi? Bliver det med eller mod hinanden? Med sikkert. Jeg synes, Danny er kommet til at gøre det meget godt i fremtiden, og jeg synes, Thiel kommer til at vise, hvor god han er. Hvad betyder det for jer, at I kan se, at de her unge spillere rent faktisk får chancen i København, og man ikke bare er dømt ude, fordi man er lejet ud? Det er jo fedt, altså, men jeg synes også, at de har bevist, at de har niveau til det, og at trænerne i FCK også har mod til at tage de unge spillere ind. Jeg tror, det er godt givet ud, og jeg synes, at når jeg har set kampene, især her i foråret, så har det set virkelig, virkelig godt ud. Så det er meget fedt. I skal have tusind tak, drenge. Hvem havde de højeste odds på FCKs kampe i sidste måned? Det var igen Unibet.